Jeg er ked af at afbryde det herlige nummer, men jeg bliver nødt til at sige, at i øjeblikket der går der over 1000 førsteholdskampe ind på Sydbank Arena. Tænk lige over det. Du skal ikke spille modsat på. Og det må spare selv. Kom på ham! Det er lige højere. Er det klart, ting? Ja, det er fint, Joel. Nå, vi skifter nu bare, dommer. Ja! Så får jeg skiftet over det. Hvor er han henne, Ole? Nå, der kommer. Det er spil. Mourinho, kom nu igen. Det er godt, Thamsen! Det er overblik, det der! Nummer! Holder nullet. Bakker der højre eller venstre, jeg ved det ikke. Men lad os se. Vind, der kom så. Vind, der kom så. Vind. Sikker scoring. Olsen har sparket rigtig mange straffespark gennem tiden. Kasper tager fat om Philip. Olsen kan tage det. Kan tage det. Så sikkert som det er det. Skal vi afsløre nu? Bækker, Skål Charlie. Så bæk nu! Venstre bækker. Så bæk nu! Midt i målet. Bækker. Vent. Tag det her spark på venstre. Venstre, kom. Venstre bækker.
Nej. Venstre. Han har aldrig ramt med højre. Bækner er du en tøsdreng. Stillingen er lige. Så kommer Pierre også. Han har også sparket mange strafspark. Jeg tror, at han scorer fuldstændig sikkert. Stensen? Ja. Sværere er det jo ikke. Vi har set før. Yes, Vivacious. Yes, nu er det Charlie Kumbo. Yes, har også sparket mange strafspark gennem tiden. Og han er der kort til løb. Og scorer fuldstændig sikkert. Stillingen er aldeles lige. Er det vores gamle formand, der kommer der? Det ligner det Vilas. Og Stensen på kassen. Hvad sætter I ikke finde hårdt på? Nå, han er gået i bad. Okay, det er over. Nå, ind på kassen. Ja! Lige på stolpen. Pang, stolpen. Så kan kampen blive afgjort lige nu. Så sætter de Kenny ind. Skal vi have hjælp her i det her firma? Gør han det? Ja, helt sikkert. Han er nervøs, jeg ved, han er nervøs. Og det er venstrebenet. Og kort til løb. Og